Jeg hedder Peter. Jeg er 35 år. Jeg er uddannet coach og bor i København. Jeg har sygdommen muskelsvind. Og derfor vil jeg måske blive en af dem. Politikerne vil tilbyde en dødssprøjte. Det gør mig ked af det. Det lyder måske mærkeligt, for jeg kan vel bare sige nej til sprøjten. Men prøv at forestille dig, hvis det var dig, at du hele tiden i fjernsynet skulle høre, at et liv som dit er uværdigt. Sådan er det at være mig. Folk tror, at jeg har et dårligt liv, bare fordi jeg sidder i kørestol. Fordi jeg skal have hjælp til det meste og tage hjertemedicin. Jeg får det at vide hele tiden. Sandheden er, at jeg er glad for mit liv. Jeg dyrker musik og venner. Jeg nyder god mad og god sex. Mit liv er nogle gange surt, og andre gange er det fedt, ligesom andres liv. Og jeg er glad for min krop, som den er. For den er jo mig. Men når folk hele tiden taler om, at sådan nogen som mig skal have lov til at dø, så får jeg lyst til at råbe. For jeg er ikke en syg kødklump. Jeg har ikke brug for aktiv dødshjælp. Jeg har tværtimod brug for aktiv livshjælp. Hvis jeg skal have et godt liv og en god hverdag, så har jeg brug for handicaphjælpere omkring mig. Jeg har brug for en kørestol, der passer til min krop. Jeg har brug for at have råd til at købe ordentlig mad og gå i biografen, ligesom alle andre gør. Men lige for tiden så taler politikerne om at spare på de ting, jeg har brug for, for at have et godt liv. De taler om aktiv dødshjælp i stedet, og det gør mig bange. Men jeg har ikke lyst til at være bange. Jeg glæder mig over mit liv og fejrer det. Jeg vil bo i et samfund, hvor vi er rige nok til at rumme mennesker med handicap, frem for at give dem en billig sprøjte. For livet er dyrebart, uanset hvem der lever det, og uanset hvordan.